Hej, mit navn er Felix. Hos Flexphone laver vi erhvervstelefoni, der er nemt og brugervenligt. Vi har udviklet en samlet løsning, der dækker hele virksomhedens behov. Løsningen er tæt integreret og fungerer som en samlet løsning på tværs af bordtelefoner, browser og app. Medarbejderne i virksomheden får deres egen portal, kaldet MyPhone. På MyPhone har medarbejderne overblik over virksomhedens køer samt egne kollegaer. MyPhone indeholder også en masse funktioner som eksempelvis omstilling og tilføj kollega til samtale. Funktionerne virker uanset om du snakker i din mobil eller bordtelefon. Vi har også pakket MyPhone ind i en app-udgave, som du kan have med på farten. Det har aldrig været nemmere at omstille dine kald på mobilen. Udover omstilling får du også adgang til funktioner som log på køer, status på kollega, telefonmøder, visuel telefonsvar og meget mere. Appen findes også til Android og Windows Phone. Løsningen omfatter også bordtelefoner, som spiller tæt sammen med mobilen. Eksempelvis kan medarbejderen selv bestemme, om opkald skal ringe på både mobilen og bordtelefonen. Alt er samlet i én pakke, som selvfølgelig også indeholder alle de funktioner, som man normalt kender fra et telefonanlæg. Eksempelvis åbningstider, køer og tastemenuer.